Hvor I søde nu. Tak skal I have. Don't you know you've been caught in the well? Nothing is real! Nothing is real! Her kommer et nummer fra den nye plade. Et nummer, som jeg ved ikke, hvor mange der har regnet det ud. Men det er et nummer, der handler om en religiøs, radikaliseret sigt. Og det var der sikkert mange af. Men problemet var, den her religiøse, radikaliserede sigt, den ejer halvdelen af de dyreste adresser i København. Og har reel magt. Medierne har virkelig travlt med at fortælle os, at vi skal være bange for muslimer. Men den her religiøse sekt er langt mere fucked up. Fuck religion! Fuck religion! Det er en registreret kirke, der ikke betaler skat. Det er navnet Scientology, jeg taler om. Fuck religion! Her kommer nogen, der hedder Mind Control Machine.